Okay. Det her er så del 2 af vores videnskabsteori kursusgang omkring etik og design. Og det er ikke nær så fancy som det, som Peter han har lavet. Etik er jo en stor ting og handler i bund og grund om de værdier, vi lægger i vores adfærd og som vi gerne vil have, at folk de følger. Så etik er værdier, adfærd, handlinger, vi laver, i modsætning til æstetik, som går på det skønne, skønheden, kunsten, eller også det sociale og politik, hvor vi mere ser på, hvad der er fair og hvad der er retfærdigt i et samfund. Så etik handler i bund og grund om, hvad jeg bør gøre. Og der har vi så moralen, hvor man har en række regler og love og måder, man mener, at det er det bedste, man gør, hvis man følger den her slags moral. Og den kan jo være meget forskellig fra land til land, fra gruppe mennesker til gruppe mennesker. Og så har vi etikken, som er en form for refleksion over de regler og love i forhold til, hvad man mener bør være det rigtige at gøre. Etiske teorier kan deles op i, ja, man kan sige det deskriptive etik, hvor det handler om at beskrive, hvilke teorier der findes inden for etik, og hvad de teorier så går ud på. Så har vi det normative etik, der går ud på netop at holde løftede pegefinger op og sige, det og det og det må man, og det og det må man ikke. Her har vi for eksempel sådan noget som etisk råd. Og så har vi metaetikken, hvor man altså går ind og diskuterer nøgle begreber inden for etikken, som liv og død, inklusion, eksklusion, det individuelle, det kollektive, hvad der netop er retfærdighed, hvad man bør stræbe efter, osv. osv. Og det vi sådan set vil se på, det er så normativ etik på en måde. Så vi skal altså ikke ind i at forklare, hvilke forskellige slags etikker vi har, selvom det gør vi også. Men vi vil mere fokusere på, hvad er det så de her forskellige etiske teorier opstiller og ja, love for, hvordan man skal opføre sig. Så vi har dydsetikken, Ethics of Virtue, hvor man går efter, ja, the king, gods and overlords, Peter, igen med sine slides. Altså noget større, som man stræber efter som enkelt person at opfylde. Så har vi pligtetikken, hvor vi altså har opstillet nogle regler, og dem skal vi følge, uden at der er nogen form for dobbelttydighed i det. Og så har vi den der utilitarisme, som går på, hvad der er mest hensigtsmæssigt for de fleste. Og der har vi så en hel del problemer med det her. Fordi utilitarisme i bund og grund går ud på, at vi ser på, hvad der er den moralsk gode handling med mest mulig nytte eller lykke for flest mulige mennesker. Og den har altså kæmpe problemer i forhold til, at man kan sige, hvem er det så, der bestemmer, hvad der er mest mulig lykke eller nytte for hvilke mennesker. Vi har haft et rigtig godt eksempel i forbindelse med coronavirus her lige nu, hvor Trump han gik ud og sagde, at han ville gerne købe den virksomhed, der laver en vaccine lige nu, som er noget længst med en vaccine mod corona. Men den skulle så bare være tilgængelig for amerikanere. Og så kan man sige, at i og med, at der findes mange amerikanere, så ville det da i hvert fald være meget nyttigt for dem. Men hvad så med resten af verden? Og det gik der jo så også virkelig vild diskussion i, og heldigvis så har virksomheden jo så sagt, at de vil i hvert fald ikke sælges til Trump. Men det er virkelig sådan en, hvad er bedst for flest, og uden hensyntagen ofte til, hvad det så betyder for den enkelte. Beck har jo sit eksempel med en, som godt nok er uskyldig, men hvor menneskeflokken vil have, at vedkommende bliver dømt til døden, og hvor man så inden for utilitarisme vil sige, jamen hvis de bliver glade ved det, så er det godt nok synd for den enkelte, men lad os henrette ham, fordi så er flest mulige folk glade. Så utilitarisme har haft og har stadigvæk massevis af problemer. Fordi vi netop ikke kan sige, for hvem og i hvor lang tid skal den her nytte så gælde. Inden for utilitarisme, så har vi også den her konsekvensetik, hvor det går på, at man ser på, hvad er konsekvenserne af en handling.
Becks eksempel er, hvad med den person, der rider Hitler ud af en flod, sagde ved det, at redde et menneske er jo godt nok, men at det så lige præcis er Hitler, som så sidenhen viser sig at være en af de rigtig, rigtig slemme inden for den her verden, så vil konsekvensen af den handling altså være dårlig. Så, og den moralske kvalitet af en handling måles så udelukkende på, hvorvidt den er god eller dårlig, og ikke nødvendigvis på, hvad handlingen sådan rent konkret går ud på. Så det er ret interessant at læse Becks tekst, fordi han indleder afsnittet omkring utilitarisme med at sige, at han ikke kan forstå, hvorfor folk ikke har fundet på det noget tidligere. Det er en forholdsvis ny måde at se etik på. Men jeg vil så sige, at det skyldes jo måske netop, at den her form for objektivisering af noget, som i bund og grund er en subjektiv, emotionel ting, fordi etik handler jo netop om morale, handler netop om, hvordan vi opfatter verden, ikke er mulig, før vi når frem til det, der så hedder industriens tidsalder, hvor mennesket lige pludselig bare bliver til en ting, som skal yde noget, før det overhovedet har en værdi. Og det er jo først der, nytteetikken virkelig kommer ind. Før den tid, der har vi jo ikke rigtig den der tankegang om, at mennesket i sig selv ikke rigtig er noget værd. Ikke på den måde, som vi netop finder den i en industrialisering. Og alle de problemer, der er med utilitarisme, bunder jo i, at mennesket som sådan, altså det enkelte person, ikke er noget værd. Så har vi pligtetikken. Og det er jo så Kant, der kommer ind her. Og der bedømmes den etiske handling ud fra den tanke, der ligger bag. Det vil sige, når jeg gør noget, gør jeg det så, fordi jeg er et godt menneske, eller gør jeg det, fordi jeg beregner, at den handling vil føre til noget godt. Vi kan i princippet se det i mange reklamer, hvor man netop vil fremstå som virksomhed, som nogen, der gør det rigtig godt, og se mig og I, hvor er vi gode, og hvor bagtanken jo så simpelthen er, hvordan tjener jeg flest penge. Så det vil sige, ud fra sindelagsetikken, så vil de handlinger, som mange af de virksomheder gennemfører, på det plan være dårlige. Den kategoriske, eller det kategoriske imperativ, som er Kants morallov, er, at vi skal handle på en sådan måde, at vi altid fornuftigt kan forsvare, at alle mennesker vil handle på samme måde. Og det er jo sådan noget af en mundfuld. Fordi problemet her vil være, at jeg så gennem hver enkelt handling opstiller et regelsæt, som hvis alle folk følger det, så vil alle folk handle fornuftigt og etisk korrekt. Og det er jo nok de færreste af os, der vil kunne sige, at vores handlinger hver især er både etisk korrekt og vil kunne udføres på samme måde af andre mennesker. Men det er sådan den virkelig brutale måde at fremstille det på. Når det så skal blive lidt mere praktisk, fordi Kant var jo godt klar over, at det her det var ligesom sådan en idé, der var voldsomt stor, og hvis alle folk skulle følge det, så tak for det, så kunne man jo nærmest ikke gøre noget mere, fordi man netop måske ville være uetisk i sin handling. Så det praktiske imperativ går mere på, at vi siger, jamen man skal ikke se mennesket som et middel til at nå sine mål, men man skal respektere mennesket som et mål i sig selv. Det er der, hvor han kommer meget tæt på Løstrup, som vi så kommer ind på lige lidt senere. Og man kan så sige, at der ligger den pligtetikken sig jo langt væk fra utilitarismen, fordi utilitarismen er sådan set ligeglad med det enkelte menneske. Det er mængden af gode for mængden af mennesker. Og det enkelte menneske i den sammenhæng tæller ingenting. Men for Kant betyder det enkelte menneske netop en hel del. Og det er det enkelte menneske, man skal tage udgangspunkt i og respektere som et mål i sig selv, og ikke bare som et middel til et mål. Og det er der, hvor utilitarisme og pligtetikken virkelig adskiller sig fra hinanden.
det er der, hvor utilitarisme i det hele taget adskiller sig fra de fleste andre etiske retninger, fordi de fleste andre etiske retninger netop tager udgangspunkt i det enkelte menneske. Dydsetikken, det er så den helt grundlæggende, det er nok noget af det ældste, vi har inden for etik, fordi vi er tilbage til Grækenland, og Aristoteles og hele flokken dernede. Og der handler dydsetik om netop den her med, at jeg som person skal opføre mig sådan, så hele mit liv egentlig svarer til de dyder, der er opstillet fra guddommelig side. Så og enhver handling, jeg gennemfører, skal altså i sin intention være god og være svare til de her ting. Og der skal man så igen være opmærksom på, at sådan noget som at være sandfærdig, det er det største i det, men måden man så handler på, når man nu for eksempel skal være modig i det, også igen et eksempel fra Beck, jamen så handler det ikke om, at man skal være dumdristig, det er nemlig for ekstremt, og man skal heller ikke være fej, det er så det andet ekstrem. Modig vil sige, at man har sådan en mellemting, så hele det her middel måde på samtlige af de her dyder, man har fra den tid, det er det, man skal stræbe efter. Så det her, det var ultra kort gennemgang af de her forskellige etiske retninger, og vi kan kun anbefale, at I faktisk læser den tekst fra Beck. Den er til dels faktisk ret underholdende, og faktisk også meget nemmere at forstå efter vores mening. Forskeretikken er så det sidste punkt, han kommer ind på, og det er jo, at vi har hele de her sager omkring, om vi nu forsker på den rigtige måde. Og der har han tre punkter, som vi skal være opmærksom på som forsker. Det er, at man tager ikke æren for andres arbejde. Det er det, der svarer til plagiat, hvis I bare kopierer ting ind og glemmer at fortælle, hvor I har det fra. Man kommunikerer sine forskningsresultater ærligt. Det er sådan en ting, som nogle gange kan være problematisk, fordi man har det med at forskønne sine data. Det vil sige, selvom man har data, der viser det modsatte af det, man selv tror skal være det rigtige, Så viser man kun de data, der faktisk svarer til ens positive besvarelser og spørgsmål. Her gælder det for eksempel i praktik eller i projektarbejdet, at I meget gerne må påpege, hvor I har problemer med at svare på jeres spørgsmål. Og at I så også kan gå ind og forklare, hvor de her problemer opstår, at der måske er noget fra empirien, der ikke helt svarer til, hvad I havde troet, og hvad det så giver overvejelser. Og man gengiver andre synspunkter loyalt. Det vil sige, hvis man citerer folk, så citerer man dem på en sådan måde, at det svarer til, hvad de vil have sagt. At man ikke ligesom lægger en anden retning på det. Godt. Det danske perspektiv, vi har på det her, det har så udgangspunkt i Løstrup, som altså levede fra 1905 til 1981. Han var ansat som professor ved Aarhus Universitet inden for etik og religionsfilosofi. Og hans grundlæggende tankegang var en ontologisk tilgang til etikken. Og det vil sige, at man har en situation, hvor jeg står over for en anden person. Og det er det møde mellem to personer, der er grundlaget for hans etik. Og det møde er altså situationsafhængig. Det afhænger af, at jeg møder den anden person med respekt, med en åbenhed omkring, at man vil samtale om ting, at man vil være sandfærdig i sin tale, og med en helt grundlæggende tillid. Og man kan sige, at det er her, hvor Peter og jeg så er gået ind og har kigget på, hvordan kan man så bruge de her... den her måde at se mødet mellem to personer i en designkontekst. Fordi det så altid handler om, det er, at jeg har en ansvarlighed over for den anden. Jeg skal som person være opmærksom på, hvordan den anden har det. Jeg skal være opmærksom på at møde den anden med den der åbenhed omkring, hvem er du? Hvad vil du med den her verden? Hvad vil du med dit liv? Og hvordan kan jeg hjælpe dig med det? Og der er problemet, at man på den ene side kan være for patroniserende, det vil sige, jeg ved bedst, hvad du skal gøre, og det må man bestemt heller ikke. Man skal altså lade den anden person være det menneske, den person nu er.
Eller også, at man kan være for medfølende, og så simpelthen bare give den person, hvordan personen beder om, hvilket heller ikke altid er godt. Bedste eksempel på det er, når man har børn, og de kommer og siger, jeg vil have chokolade, og man så som voksen ved, at nej, det er så bedre med, at de får et æble. Og så er børnene sure på en, men på den anden side, så er det jo altså det, der er bedst for børnene, og det ved jeg i den sammenhæng. Så Løstrup, han har altid den her tanke med, at vi som jeg person, altså den, der møder den anden, altid skal stille spørgsmål til os selv. Hvad er det, vi gør? Er det, vi gør rigtigt? Og kan vi måske gøre det på en anden måde? Har vi virkelig set den anden person i det her?